Jamen, vi står ved Faldskærmsklubben og venter på Cecilie, og vi er, har set, hvordan man skal gøre, og set nede i hangaren, og vi føler os klar til at springe uden faldskærmen næsten. Ah, knap nok. Men vi føler os klar, mig og Louise. Det føler jeg klar? Ja. Til at springe ud i... I ingenting. Ja. Ja. Og ryggen, den er tømt, og vi er fit for fight. Too much information. Er I spændte? Meget. Ja. Det må man sige. Det, man er spændt, ja. Ja. Ikke nervøs endnu, men det tænker jeg, det kommer. Når man sætter sig ind i flyveren, og så det går opad. Selvfølgelig. Ja. Det største sus, det var det frifald der. Ja! Vi ses snart igen, Palle. Det var det bedste ved det. Ej, jamen udsigten med oplevelsen. Ja! Ud, synes jeg var vildt fedt. Frifald! For at hænge. Fedt.